På Cayman Islands, her har vi Jacob og Lindsis lejlighed. Et meget fedt sted i virkeligheden. Jeg vil lige vise, når man er på Cayman, og når det regner, så regner det altså. For alvor. Det vælter det ud, stikker. Heldigvis så regner det ikke så lang tid ad gangen. Det regner måske en halv time eller sådan noget. Så bare det var overstået. Her er udsigten for Linse og Jacobs terrasse, som de har. Der løber sådan en kanal lige ved siden af. Det er meget fedt. Og i baghaven har de masser af grønne leguaner og skinkanoler og hvad ved jeg, som hopper rundt. Fiskehajer, der kommer og så videre. Men det regner igennem. Så det er om at planlægge, hvornår man har lyst til at være ude, og hvornår man ikke lige synes, det er en god idé.